tirsdag, de regner lidt 3 millimeter. Klokken 3, der regner også 3 millimeter. Og klokken 21, klokken 8, det regner 1 millimeter. Og så klokken 0, de regner ikke noget. Klokken 3, de 10 grader. Ja, det bliver 10 grader klokken 3. Ja. Klokken 9 bliver 10 grader igen. Og hvad så med hele ugen? Hele ugen bliver det 20 grader. Det bliver torsdag bliver sol skinner, og fredag bliver sol skinner, og så i lørdag og søndag bliver det regn. Lidt skyer? Ja, og det blæser ikke. Nej, det blæser slet ikke.